Kasketten i det 21. århundrede er en moderne udstilling om et gammelt håndværk. Oven på de 25 fotografier ligger et augmented reality-lag med mere end 20 videoer og 3D-animationer. Kom helt ind under huden på det gamle håndværksfag og mød Vilgard, herr Bullmann, Andersen og Berner samt andre aktører i den gamle branche. Se blandt andet video om kasket og hattemageri. Hvor man som hattemager typisk arbejder med filt, der bliver trukket hen over træblokke, så er kasketmagerfagets kerne at arbejde med vævestof. Du musst ja genauigkeit mit geschwindigkeit vereinbaren. Und das ist die große Kunst eigentlich. En begavet håndværkers mål er at forene hastighed med præcision. Således udtaler Vilgards lærermester, herr Bullmann. Udstillingen kan opleves i Jægersborggade fra den 11. til og med den 22. november 2020. AR-indholdet er tilgængeligt fra din egen telefon eller via en tablet, du kan låne hos Vilgard.